Mit arbejde består blandt andet af at lede en nytænke ungeråd og ungdemokrati, så det forbliver bæredygtigt, og så alle de unge de bliver hørt på alle områder, der vedrører dem. Erasmus Plus har banet vejen for disse projekter. Jeg arbejder med ungdomsskolen og med ungerådet, hvor jeg er ansvarlig for processen fra vision og så til udførelse i praksis. Vi arbejder blandt andet for, at ungerådet forbliver rådet, der hovedsageligt drives af demokratisk valgte unge. De unge er passionerede frivillige, som ønsker at gøre en forskel lokal og national, og så inspirere på international. Det kræver en del at fange og holde de unges interesse i dag, hvilket er en udfordring, når man ønsker at skabe noget, der er bæredygtigt, og ikke bare et projekt, der bliver glemt. Det er vigtigt, at disse projekter holdes i live, hvorfor det bæredygtige aspekt er et vigtigt fokus i arbejdet. Min Erasmus Plus-oplevelse har banet vejen for mig. Og det har bestemt påvirket min forståelse af gruppedynamikker i mit arbejde med unge mennesker. Hvor der er en stemme, er der en vej. Og hvor der er mange stemmer, er der mange veje.